kanal. I dag har vi første afsnit på vores program Gak og Æd, hvor vi er ude i naturen og plukker blomster og planter, som vi skal spise. Det er helt raw food og helt vegansk. Og det er en modsætning til nak og æd, som vi kender fra tv, hvor at, men det er, i dag er det uden mor på dyr. Så man skal faktisk heller ikke bruge en ismaskine eller en grillpande eller noget som helst. Man skal bare bruge en skål og en god og orange saks. Så det bliver spændende. Goddag og velkommen igen. Og nu er vi altså taget ud i vildmarken for at gå på rov. Og der er det altså vigtigt bare at tage alt muligt, hvad man kan finde. Altså, man skal ikke holde sig tilbage. Man skal bare tage alt muligt. Er det ikke rigtigt, Valusa? Jo, man kan også tage med fingrene. Eller klippe det over med en saks. Det kan man godt. Og hvad så? Har du taget min saks? Ja. Du kan klippe en tissel med en saks. Jo. Skal vi have tisler med i vores gourmet? Ja, men det man skal ikke lade meget, meget sundt. Man skal ikke holde sig tilbage. Også for eksempel, hvis man lige finder en lille pind. Fordi det er jo godt for fordøjelsen, ikke? Pinden og... Det er fibre. Det er det. Og man skal bare tage alt muligt, hvad man lige falder over. Ja, det er faktisk ikke så vigtigt, hvad man tager. Naturen er til for mennesket. Så man skal ikke være så bange for, at det er giftigt. Eller man får fat i et eller andet, man ikke kan tåle. Fordi det virker alt sammen på den ene eller den anden måde. Så nu prøver vi at finde et andet sted, hvor vi kan finde nogle flere ting, som vi kan lave mad på. Ja. Så nu afslører vi senere, hvad vi skal lave til jer. Nemlig. Så se mere om lidt. Så er vi i gang med at plukke nogle grønne ting til vores mad, som vi afslører senere. Og man behøver ikke kun at kigge ned på jorden efter græs og planter. Der er også planter oppe ovenover en. Så det vil jeg udnytte og tage mig godt af her. Se, hvor godt det falder ned i vores skål her. Det er bare helt perfekt. Jeg kan slet ikke få armene ned. Så det bliver rigtig godt at lave mad med det. Se, nu har jeg endelig fået en orange saks væk fra Valuta. Ikke? Så nu er det min tur til at plukke nogle ting. Så har jeg fundet nogle smukke bøgeblade her, eller hvad det er. Ikke? Og så er det godt med de der nye friske skud, ikke? De smager enormt godt, så det tager vi noget af sådan. Det gør heller ikke noget, der kommer lidt græn med, fordi det giver ligesom så lidt krydderi. Altså, det er godt det hele. Hov, der har vi også sådan en lille bær. Jeg ved ikke lige, hvad det er for en bær, men altså, det er nok lige meget. Det ser frisk og sundt og nærende ud. Så jeg tror efterhånden, vi har fået samlet rigtig godt til at lave en super ret. Nu er vi kommet til det spændende tidspunkt, hvor vi skal afsløre, hvad det er for noget mad, vi skal lave. Vi skal nemlig lave raw balls i dag af vores ekstrem økologiske planter, vi har fundet ude i naturen. Men nu skal I se, hvordan det er, at man gør. Man tager bare noget af planterne her, og så krøller man det sådan sammen til sådan en god kugle her. Valuta er færdig en masse græs. Prøv at se, og så binder man ligesom bare sådan lidt en knude på det. Se Valuta. Se her. Den er god. Ja, den er rigtig god. Den er god. Der har vi så en, vi har der. Vi har også nogle fine rosenblade. Det smager også enormt godt og ekstremt nærende og sundt. Det kan man tage og så ind i et blad her. Og så vikler man bare bladet udenom. Og så ruller man det igen. Der har vi så en til. Og en tot græs. Det er en raw ball. En raw græs ball. Okay. Men det gik jo bare rigtig, rigtig godt. Det var vildt. Ny sundt og nærende. Altså det her... Det er godt. Mm. Det er det, man skal gøre. Ja, jamen, det er sådan noget raw food, man skal spise. Det smager enormt godt, det her. Det er virkelig, virkelig sundt. Så det er sådan nogle her raw balls, man skal spise. Det er også en enormt god kur, hvis man skal slanke sig.
så skal man spise noget her. Og man behøver ikke at skylde det, fordi at det, bakterier, det er godt. Ja, men det, ja. Det er faktisk vigtigt, og en masse bakterier. Meget nemt sundhedsudrensnings-slankeråd. Ja, fuldstændig. Her på kanalen kan vi nemlig alt. Vi vender straks tilbage, efter vi har spist vores dejlige raw balls. Så er vi nået til vejens ende på Gak og Æd. Og vi sidder her og har spist vores raw balls. No, lille fjerben. Nu skal du have nogle chips. Vil du også gerne have en lille chips? No. Valuta. Det smager godt, ikke også? Valuta. Jeg hedder ikke Valuta. No. Jeg hedder Flemming. Firebens Flemming. Nå, vil du have et blad, lille firben? Nå, no. Også et blad her. Prøv at spise det. Ja, prøv det. Ja, det er godt. Ja. Er du okay, Valuta? Jeg hedder Flemming. Firebens Flemming. Og det er mit fireben. Jeg skal give den nogle chips. Ej, Valuta, er du altså... Sådan. Så får den også nogle chips. Hvad? Hvad er der? Det er mit fireben. Det er jo en tegning. Det er et levende fireben. Altså, det der, det er en tatovering. Nej, det er et fireben. Kan du ikke se, det er levende? Den har lige spist nogle chips. Det ville den ikke kunne, ikke var levende, vel? Altså, er du sikker på, at du er helt okay? Er hvad for noget? Altså, er du helt sikker på, at du... Vil du ikke godt lade være med at tale til mit fireben? Hvad? Ja. Se, nu gider den ikke kigge på dig mere. Så, nu blev den sur. Sådan. Nu vil den ikke kigge på dig. Sådan. Så. Nu gider vi ikke at snakke med dig mere. Jeg vil gerne lige komme med en kommentar her, til, som er meget vigtig indskydelse. Se, der er chips! At man kan faktisk passe på med, chips, ja. Hvad det er, man plukker i skovbunden. Man kan faktisk komme til at plukke nogle svampe, som kan være meget psykosefremkaldende. Vi vil godt have flere chips, og vi vil også gerne i biografen, men ikke med dig. Og firebenet siger, at du skal betale det. Og vi skal også have sodavand og popcorn, og vi skal sidde på første række, så lige midt i det hele. Okay, og vi vil i biografen lige nu, men du må ikke komme med, men du skal betale det. Ellers så bider firebenet dig i næsen. Der er nogen svampe, som kan være meget psykosefremkaldende. Du har et svamp, lille fireben. Men psykosen vil aftage efter et par timer, så det er faktisk, det kan man godt tage stille og roligt. Så vi tager det bare stille og roligt. Der er nogle planter, der kan være lidt... Vi kan ikke lide dig. Vi kan ikke lide dig mere. Vi er jo så stadig i gang med vores raw food dag, og hver gang man har lavet mad med raw food, så skal man huske at og smadre sin tallerken, man har brugt. fordi det er meget fyldt med bakterier, når man har været ude. Der kan være nogle psykosefremkaldende blade, så man er simpelthen... Vi kan stadig ikke lide dig. Man er simpelthen nødt til at desinficere det, men det har vi ikke mulighed for, fordi det er fyldt med kemikalier, sådan noget desinficering. Så vi smadrer vores tallerken, det skal man altid huske at gøre. Så man ikke bliver så man ikke får infektioner, når man bruger den igen. Og det er også meget befriende, at man kan bruge en ny tallerken næste gang man er på rov. Så vi smadrer den her tallerken.